Ja, godt folk. Der er kommet nyheder her fra Love and the White, og det er ikke helt nyheder, fordi kjolemodellerne har været hos os før, bare i nogle andre farver. Og nu er det altså kommet i de her farver. Helt vildt smukke. Grøn, og så med sådan en helt lyserød blomst på. Altså, bare så yndigt i det her sådan lidt shiny stof, en rigtig lækker kvalitet. Går lidt ind under her ved brystet, der er lynlås om i nakken, og de her smukke, smukke ærmer med smuk nederst her. Og så er den sådan, ja, nærmest skuldlang, vil jeg sige. Jeg er 1,64 høj, og den går sådan helt derned til. Virkelig en flot kjolemodel. Meget yndig. Og der er også, hvis man er mere til en lidt kortere sag, så er der den her, der er knapper ned til under brystet. En rigtig fin krave heroppe og går der til midt på skinnebenet.